God dag, mine damer og herrer. Jesper Dagen her. Velkommen tilbage til endnu et afsnit af Saints Row Get Out of Hell. Og i det sidste afsnit, der fik vi en masse awesome kræfter, og jeg ved ikke hvad. Så lad os komme videre. Det var ikke det, man gjorde. Vi skal have en quest. Jeg fik en ny arcane. Storm, ny upgrade. Med force. Nej. Quest lock. Charge halo. The soil free from wretched tyranny. Good chance I have a few errands that could use your expertise. You find a synthpole vending machine and upgrade your weapons. Charge halo, go forth and press four specific areas to charge up your halo with magnificent power. Altså, Dane, Blackbeard og Shakespeare har jo allerede. Men er det... Jeg forstår ikke lige, altså jeg må indrømme, jeg forstår ikke lige helt, hvordan de her ting, de gør. Om det egentlig bare er, at jeg skal rally Vlad. Nå, det var sådan der, det var. Jeg kunne ikke lige huske, hvordan det var, jeg havde gjort sidst. Ja, nu. Så det er okay. Holy hell. Gotta pick it up. Whoa, det var... Well, looky here. Okay. Det skader heller ikke lige at få samlet nogle her. Oh, shit. Hvad er det, jeg skulle sige? Det skader... Eddermame, ikke nemt at styre det her. Upgrade, hvad kan nu upgrade? Hold da... Flight hover. Hover med der by holding right mouse. Den tager Q to initiate your powers. Stability. Men nej. Ikke lige i øjeblikket. The length of the stamina. Den vil jeg faktisk gerne have. Det skader ikke at have lidt mere stamina. Det er meget godt. Weapons. Så jeg ved sgu ikke rigtig med de der weapons der, om jeg gider dem endnu. Jeg swap wages for 35 soul cost. Clusters gør jo ikke noget for mig at masser af. Det er ligesom dem, der gør, at... Hvad er det der? Hellblazing. High altitude racing. Nå, det er race. Okay. Hey, må undskyld, der lige går lidt tid med at sidde og glo alle de her ting igennem, men... Survive hell. Men nu har jeg jo ikke lige frem prøvet det sådan rigtigt endnu. Jeg er fuldstændig noob til det her spil her. Altså, jeg spiller alle Saints Row spil, så det er ikke det, jeg mener, men jeg er fuldstændig noob til lige det her, God of Hell. Der er en masse nye ting, som jeg ikke har set før. Så derfor bliver jeg nødt til lige at tjekke igennem, men... Nu er vi bare igen. Jeg skal bare lige op og hente den her. Det er lidt nemmere at løbe derop, end at prøve at flyve derop, fandt jeg ved ikke. Det var sgu ikke lige nemt. Holy hell! 41 clusters. Jeg vidste ikke engang, jeg havde så mange. Jeg troede ikke, at jeg fik 35 med det samme. Så kan jeg jo ligesom godt gå ind og begynde at opgradere nogle ting her. Koste 10 hopper. Jeg ved ikke, om jeg vil bruge den der hopper. Stamina recovery. Den vil jeg, den vil jeg gerne have. Execute high jumps and more forceful flaps. Det tror jeg faktisk også meget godt. Super sprint.
Sådan der. Så fik vi også opgraderet nogle ting. Ja, så skal vi derover. Der er sgu da altid noget, jeg ikke har omtaget, vil jeg sige. Kunne være, man dør af at falde ned i den der lavesø der? Kunne jeg godt forestille mig. Jeg forestiller mig, det ikke er alt for kønt i hvert fald. Hvis det er, man falder derned. Let's see what these things can do. Oui. Alright. Det går en hel del. Både hurtigere og bedre med det der flyvning nu. Nu skal jeg så lige til at passe på, for jeg er ikke mere stamina tilbage. Oh shit. Jeg ved egentlig ikke, om man kan dø af at falde ned fra højt op fra. Det ved jeg egentlig ikke engang, om man kan. Hvad sker der? Fordi så kunne det jo godt gå hen og blive lidt af problemer, der er, at man Gotta pick it up. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle til at sige. Det kan godt blive lidt af problemer, når en stamina løber ud, hvis man dør af at falde ned. Halløj. Der er altid noget, du ikke er fjendtlig. Jamen, det ligner da i hvert fald ikke, at man at man kan dø i hvert fald ned, så det er altid noget. Og hvis jeg lyder lidt anderledes og ikke så ekstremt snaksalig, så er det altså fordi, at jeg er småsnottet. What the hell? The horn on the bus goes beep, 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 beep. Det var fanden. Fuck med random. Oh, he get old. Han er faktisk pænt badass med de her to knive her. Hvor er min homie? Der. What if they wanted to torture you, why'd they use the short version of the song? This? The short version? Oh yeah. The wipers on the bus go swish, swish, swish. Nå, kom nu, mand. Åh, oh, det var min ven. Åh. Altså, det er ikke ligefrem nemt, når der er, man hopper rundt på den måde der. Fucker! Wow, det er altså lidt åndfærdigt der. Så det her er altså bare en lortepistol der. Come on, man. Virkelig? This isn't over. Seriøst, mand. Mother. Så jeg kan kun nakke den ved at bruge den her skodpistol her. Hvor er jeg glad. Hvad laver han? Hvad fanden?
Hvorfor var det lige, jeg ikke kunne nakke ham der, der stod derinde? Nutshot! Nå, han er han står bag et glas. Han står DJ'er. Giving it up. We must end this infernal music! Come, let us return to my castle, so we may plot our next steps in proper surrounds. Nå, sådan har jeg ikke til. Johnny led Vlad back to his castle, which since his incarceration became a haven for frat parties and squatters. But the systematic impaling of trespassers would have to wait. Vlad was a man of his word, and was eager to provide intel that could aid in hobbling Satan's armies. I bestow upon you this Stygian cold fire. You can now charge your body with arcane energy. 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 F4. Hvad er det der så? Den forstår jeg ikke lige. Jeg forstår ikke lige, hvad det er, den gør, den der. Men fair nok. Det var mig, der ikke lige holdt knappen inde. Jeg ved ikke, hvorfor. Men ja. Håber stadig, I nyder spillet. Jeg synes i hvert fald, det er meget underholdende, men det er altså, synes Saints Row er. Fordi det er så overdrevet på sådan en awesome måde. Jeg håber da også, I nyder det. Husk at smide et like, hvis I gør i hvert fald. Og ønsker at se flere afsnit. Jo flere likes I smider, jo mere viser det, I har lyst til at se det. Og jo flere afsnit smider jeg op. Som altid. Det er Lady Twins. How you doing? We're standing in a parking garage. I don't like it either, but Centerpool isn't giving us many options. I can't believe they tried to force us out. I can't believe you forgot the mimosas. I think we have bigger problems. I don't think you realize how much I love mimosas. I can't help but notice that people are trying to kill you. Yeah, they're really big on that here. What did you do? Is now really a good time? Jeg ved ikke lige, hvad jeg gjorde, eller hvordan jeg gjorde, men Remember when we offered you to kill on that airplane, and you responded by killing everyone? Yeah. It's like that, but worse. Og så lander han selvfølgelig derop, og så døde han. Fair nok. Oh snap. Den sidste. Du der. Døde han af det? Wow, han døde af at løbe ind i ham, så han røg ind i væggen. Fedt. Er de udenfor alle sammen, eller? Where are you? Holy. Dø nu! Jeg tror, han dør meget hurtigt, hvis der er ligefrem rammer, men fuck, hvor skyder den langsomt, den her pistol her. Det er sindssygt. Godt være i næste afsnit, så tror jeg lige, vi besøger sådan en gunshop-ting. Fordi at det her, det er da godt nok åndssvagt. Kom nu! Dø nu! Virkelig, så har du en... Du har en fucking grenade launcher, så vælger du først at bruge den nu. Åndssvagt kvindemenneske. Hey Viola! I thought you should know that Kinsey misses you. Really?
That's so sweet! Who's Kinsey? You remember Kinsey. She was that hacker that Matt Miller hated. Isn't she crazy? You know, she really grows on you. Okay. Kom nu. Winning isn't important. Jeg har slet ikke set noget, man. Holy hell. Du edder med mig noget af en big mofo. What the fudge? Fanden ham der, the big dude. Er I så lade være med at skyde granatkasteren herover, så der går ild i mig? Det vil være greatly appreciated, tak. Oh. Calm down. Hvorfor kommer bare du jagter, mand? Hjælp mig, tøser. Hvilken en er det nu, der er de der M's-ting, det der? Knock him! Oh my god. Let's get you two back to Dane. Hooray. Wow, dræb den der imp'en faktisk. Nice. After being reunited in hell, Kiki and Viola wasted no time in doing what they do best. Facilitate the running of businesses. However, the De Winter sisters' success did not sit well with other would-be power players in hell. The sisters' operations all came under attack at once, forcing them on the run. Soon, the twins found themselves on the receiving end of an offer they couldn't refuse. After all, it was better to own 1/5 of something than to be dead. You helped us, now let us help you. Here's a little something made popular by another group of sisters, the Gorgons. Arcane Blast. Hvordan ser det ud? Holy! Det kan jeg godt lide. Nå, vi stopper afsnittet her, og i næste afsnit, så vil vi finde en våbenhandler, så vi kan få et ordentligt våben i stedet for det her lort her. Så husk at smide et like, hvis du kunne lide videoen og ønsker at se mange flere afsnit af det her awesome spil her. Subscribe, hvis du gerne har gjort det, for chancen for at se, hver gang der kommer en ny video. Indtil da, ses vi næste gang. Peace out!